God aften og velkommen til den 11. time. I aftens program skal vi en tur omkring bogmessen. Vi skal i selskab med Jørgen Leth, Morten Sabro og Kurt Thybo. Alle tre har de netop udgivet nye bøger. Men inden da vil jeg gerne gøre opmærksom på vores program den kommende onsdag aften. Den aften får vi nemlig ikke bare én studievært her i den 11. time, heller ikke to, men fire. Fra tv-kanalen The Voice TV kommer værterne Masha og Maj-Britt. Og indtil for nylig, der lavede de et program på Voice TV, der hed Ucensureret. Lad os lige prøve at se her. Hej Masha og Maj-Britt. Min veninde kommer sammen med en fyr. Vi skal lige prøve at høre. Min veninde kommer sammen med en fyr. Og jeg ved, hun er ikke helt vild med ham. Du er ikke så vild med ham. Men min anden veninde kan faktisk bedre lide ham. Og hun er virkelig ked af det. Hvad skal jeg gøre? Kan vi låne en til? Vi mangler en. Nå. Det er hårdt at være sammen med dem begge. Jeg kan heller ikke klare at være sammen med min veninde, efter de begyndte at være sammen med. Det er forkert. Jeg vil gerne være... Jeg gerne se Black Eyed Peas med Don't Funk With My Heart. Knus Anne. Jeg forstod ikke... Altså, det er fordi hun har en veninde, som har en kæreste, som hun måske ikke er helt vild med. Men hendes anden veninde er mere vild med ham. Jeg kan godt lide dig. Men hvorfor har man en kæreste, man ikke er helt vild med? Så er det, at hun skal agere tredje mand og sige, ved du hvad, til hende herovre. Hvis du ikke er helt vild med ham, hvorfor er du så kæreste, når hun finder noget andet? Ja, fordi der er hende den anden kan bedre lige om. Jeg synes, at hun skal få dem til at slå op, og så bagefter, så kan hun jo så sige, nå, men et eller andet, så sige god for, at den anden veninde kan komme. Hun kan også holde et møde. Har han noget, skulle have sagt? Nej. Ja, et klip fra tv-programmet Ucensureret, som tv-stationen The Voice TV netop har sparet væk. Men det, der er for dyrt til The Voice, er ikke for billigt til den 11. time. Og det forlyder også, at Ucensureret blev sparet, fordi at det nogle gange var for frækt. Derfor kommer Masha og Maj-Britt ind til Mads Brygger og jeg og er værter sammen med os nu her på onsdag. Men vi kan ikke gøre det uden seernes hjælp. Send derfor spørgsmål til os om sex og samliv, og gør det på e-mailadressen den11time@dr.dk. den11time@dr.dk. Så får du svar onsdag aften. I foråret var Kurt Thybo gæst her i den 11. time. Sendetiden blev brugt på at skrive et kapitel i hans selvbiografi. I fredags udkom så Kurt Thybos erindringer, Kurt Storyteller, efter at bogen har været 7 år undervejs. I weekenden skulle Kurt Thybo så have sin debut på det litterære Parnas ved bogmessen i Forum. Det var første gang, at Kurt Thybo vendte tilbage til Forum siden 1977 i de glade dage med Tom Box-kampe og 6-dagesløb. Der er et foto i bogen, hvor man kan se Kurt Thybo. Han er på det tidspunkt chefredaktør for ugens Rapport. Og de gjorde det under 6-dagesløbene, at de fandt 12 piger blandt publikum. Og på den sidste aften, der kårede de så 6-dagesløbets dronning. Og det er det, vi ser her. Jeg havde den opgave at byde Kurt Thybo velkommen tilbage til Forum. Lad os lige se et lille indslag fra bogmessen. Man, this is like a shootout in the West. Kurt, jeg kunne godt tænke mig at starte med at spørge dig, hvordan du har det med at være i Forum igen? Jeg har det meget mærkeligt, og jeg er hamrende nervøs. Det plejer jeg aldrig at være, når jeg skal ind foran et publikum. Men jeg er meget beæret over at komme her til denne bogmesse, fordi jeg føler, at jeg træder ind her som en outcast, som en fremmed. Jeg er en rastløs type. I'm an eagle.
I gotta fly. Jeg må flyve. Jeg vil ikke risikere at blive besmittet. Jeg vil ikke have de intellektuelles lænker hængende omkring arme og ben og håndled. Så jeg går igen. Men jeg har et forslag. Okay. Fordi det er jo også noget med, altså bogen handler om hele dit liv. Så hvad siger du til, at vi i stedet for at sidde her, går over på et værtshus, der hedder Shipka, som ligger herovre på hos Ørstedsvej? Jeg har ikke noget mod at give en omgang. Heller også til... Tager vi dem alle sammen med? Det er et lille sted, hvor man må ryge, så det er under 40 kvadratmeter. Men fordi så kunne vi tale om bogen derovre, og på en mere altså, naturlig måde gå i dybden. Gør noget, der ikke kan lade sig gøre her. Well, you're kind of the boss, Mikey, men hvis der er free drinks for all, why the hell not? Og så forestiller jeg mig, at vi kan gøre det på den måde, at hvis der er nogen, der har spørgsmål, så tager vi dem over på bodegaen. Altså folk går ud og tager deres frakker, så flytter vi bogmessen over på Shipka bodegaen. Og så snakker vi om det derovre. Vi efterlader det her merkantile sted. Kurt hører ikke hjemme her. Vi er skrevet. Kan vi sige det? Yeah. We are here, baby. Tak skal du have, det kom. Ej, krav for. Og så husk, når I bestiller en øl, og slår jer sammen to og to. Fordi man kan få to øl af billigere, og så sparer jeg penge. Nu bevæger vi os forbi forfatteren Claus Rifbjergs lejlighed. Skal vi lige tage tre kort og et langt? Rifbjerg længe leve! Hurra! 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 Og så lange! Hurra! Okay, ude på gaden! Sådan! Og så bare blokere gaden! Er der nogen, der er faldet fra? Nej. Okay. Shipka er opkaldt efter et sted, der hedder Shipka-passet, som en gang i 1870'erne. Som en gang i 1870'erne var stedet, hvor tyrker og rumænere flåede hovedet og arme og ben af hinanden, og der døde 60-70.000 i det slag. Det groteske, som har skabt ry, var, at en reporter om eftermiddagen synes det hele så så søvnigt ud, og hellere vil hygge sig med en kvinde og noget sprut, så han sendte et telegram hjem. Alt er roligt i Shipka-passet. Han havde kraftige problemer næste morgen. Og lige nu er alt roligt inde i Shipka-bodega, og nu går vi ind. Okay, jeg har lige fået at vide, der står stadig folk ude på gaden. Kan vi trække lidt ind? Det er ligesom i bussen. Og så send ølene bagud. Er der nogen, der mangler at få en øl? Ja! Nu sidder Kurt Thybo i midten, og på hver sin side har han Jørgen Leth og Morten Sabro. Alle tre forfattere, der lige har udgivet bøger og har været præsenteret over på bogmessen. Men det her, det, skal vi ikke sige, at det her det er den rigtige bogmesse, vi holder herinde? Okay. Er der stadig nogen, der mangler? Ja. Okay. Men ja, der er nu. Vi kan godt skåle nu. Ja, ja, ja. Skål! Skal vi lige tage i anledning af udgivelsen af Kurt Thybos erindringer? Skal vi så lige tage tre kort og et langt? Kurt Thybo, længe leve! Hurra! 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 Og så er det lange! Hurra!
jeg høre, om der er nogen, der har lyst til at stille Kurt Thybo et spørgsmål, så vi kan få skiftet Jørgen Leth og Morten Sabro ud? Fordi så kan I bare komme op og sidde på stolene, og så kan I bare slappe af. Altså, hvad er den største chance, du har taget i forhold til en kvinde? Det er så mere. Ja, Hvis jeg må lave en tidsbegrænsning. Meget kategorisering. Fordi på det felt hedder det før og efter Marianne. Den største chance, jeg nogensinde har taget med en kvinde, var da jeg mødte Marianne. Fordi Marianne var så gudesmuk, så jeg tænkte, jeg er ikke hende værdig. Men jeg vil fandme ikke opgive. Jeg vidste, that's my woman for eternity. Og jeg tilbad hende, og jeg jagtede hende. Og jeg sagde til hende, jeg tager dig jorden rundt. Bare tag mig, sagde hun. Skål for bogmæssen! Uden bogmæssen, så sad vi ikke her. Jeg vil godt spørge, Kurt, hvad der har været den største kamp i dit liv, altså den største bokser og den største oplevelse i dit lange liv efterhånden. Hvad har overvældet dig mest? Det, der har forført dig? Det, der har overvældet mig mest, var en kamp, ikke ret mange har hørt om. To engelske fighter, Chris Eubank og Michael Watson, mødes om VM-titlen i supermellemvægt i 91-92. Og det er en meget rå kamp, og Watson kommer fra East End og kommer fra de stinkende fattige kvarterer. Og han banker Chris Eubank, og han er verdensmester, da vi er i efter omgang, hvor han slår Chris ned. Men ned fra gulvet rejser Eubank sig op, og han næsten svæver gennem luften med en uppercut. Boink. Michael knows it. I feel it. Og Watson styrter. Vi hentet ud i hjørnet, de smider ud til 12. sidste omgang. Hans øjne er sløret, og Eubank angriber og slår ham 6-27 gange. Det skal han gøre. Det er han trænet til. Det er samurai-drabet. Det er frygteligt. Det er grusomt. På en grotesk måde er det også skønt, smukt, men det frygtelige er, Watson signer, og mens Eubank mesker sig i sejrens livgivende druer, som man siger, som jeg siger. Ja. Så siver livet ud af Watson på gulvet. Watson er i koma 6 måneder. Hans mor siger sluk. Lægen siger nej, prøv at se de instrumenter. Aldrig har jeg set en menneske kæmpe så hårdt for sit liv. Aldrig har jeg set en underbevidsthed slås så meget. 6 måneder efter vågner han. Ved et mirakel er hans hjerne intakt, men han er lam i hele kroppen. I 10 år træner han som en besat og bliver i stand til at gå, men slæbe venstre ben efter sig. Han går så London Marathon på 6 dage. 10 timer, something. Den sidste kilometer går han sammen med Chris Eubank, hans dødsfjende fra dødsfighten. Og da de krydser stregen, krammer de hinanden, og journalisterne spørger, jamen er der ikke noget had for det, han gjorde ved dig, spørger de. Watson. Og han siger, I would have done it to him. Jeg har gjort det samme med ham. Vi er brødre. Vi er samuraier. Så spørger de ham, er du ikke bitter over det liv, du har haft? Og så knuger de hinanden igen, og så siger Watson, mine ar er en krigers ar, og dem bærer jeg med stolthed, fordi de ar viser, jeg engang var den sejeste samurai på den her planet. That's the best, that's the greatest ever. Det var krigen, det var det. Jeg har et lille spørgsmål til Kurt, som virkelig undrer mig, og egentlig også irriterer mig lidt. Hver gang du drikker, så stritter din lillefinger. Hvad er det?
Det er kommet med årene, det er det eneste, der strider efter. Er der nogen, der har et spørgsmål? Nu har du fortalt om dine livtag med livet, og jeg vil gerne have, Kurt, at du med dine egne enestående ord fortæller om, hvordan du så døden i øjnene. Hans kone siger nej. Jamen, hør lige her. This is too funny tonight. Ain't the place, boy. I'm sorry. Jeg kan godt røre den. Men, lad mig røre en ting ved den, og det er det eneste, du får. Fordi det synes jeg, at jeg har en pligt til at fortælle videre. Det øjeblik, jeg dør, det øjeblik, min hjerne siger, nu dør du. Så bliver jeg fyldt af en harmoni, og en fred, og en blidhed, og fjordnerlig musik. Og jeg siger, this is cool. Her bliver jeg. Så varmt, så rart er det. Det øjeblik har fjernet min dødsang. I'm not afraid of dying. Det har også lært mig. I'm not afraid of living. Som en begavet mand engang har sagt, først når du har lært at dø, kan du lære at leve. Dødsoplevelsen har gjort min hverdag, mit liv, meget mere intenst. Because I live every damn second, like it's the last. Mere vil jeg helst ikke ind på, fordi det er meget... Det rører op i mig, I get too emotional. Og når vi slutter her klokken 5, så går vi tilbage. Så går vi tilbage og åbner bogmessen. Er der flere spørgsmål? Har du et øgenavn på din spanske bodega? Et stamværtshus? Det hedder i mit sprog Croissant y cojones. Ah, det betyder nosser af hjerter, eller? Ja. men spurgte du om Kurt havde et øgenavn, eller om stedet havde et øgenavn? Nej, jeg vil mene om Kurt havde et øgenavn. Men er dit øgenavn hjerter og nosser? Ja, det er stedet. Det passer da meget godt. Ja. Men er det dit øgenavn? Ja, på det sted. Kun på det sted. Hvad siger du? Har du den røde racer endnu, Kurt? Ja, altså. Den der strøg fra Esbjerg og så til Kopenhagen. Ja, det gjorde jeg engang. For der var en, der sagde, at du kan ikke køre på cykel på. Ja, der var en, der sagde, at jeg ikke kunne, og så gjorde jeg det. Kørte fra Esbjerg til København på cykel. I snestormen. Way to go. Men det kan man da godt, kan man ikke? Jo, det tager lidt tid. Det tager cirka 20 timer. Og du ligger i sengen i 3 dage. Jeg har godt klart 20 timer. Jeg har et spørgsmål. I bogen her, så slutter hvert kapitel med sådan et en one-liner. Diskuterer I stadig det med Esbjerg? Jeg synes, det var flot klart, at manden har kunne køre fra Esbjerg i snestorm. Det er må jeg indrømme. Det tog mig 12 timer at køre. I skulle da ikke komme over fra bogmessen af, ikke? I bogen, der slutter hver kapitel med et ordsprog eller sådan en one-liner. Det kan være Humphrey Bogart eller Johannes Møllehave. Kirk Douglas, forskellige Frank Sinatra. Og så til allersidst, uden at afsløre slutningen, så er det allersidste ordsprog, det er Alexander Dumas. Jeg er som en mægtig, doven flod, der driver langsomt gennem landskabet. Sommetider er der en, der pisser i floden. Tror du overhovedet, floden lægger mærke til det? Hvorfor har du valgt det? Well, it's kind of like me. Det er faktisk, jeg har anbragt det i trods, fordi, helt ærligt, enhver kreativ sjæl
har brug for at få at vide, du er god, du er god, du er kraftedeme god. Jeg beder ikke, tigger ikke om respekt. Respekt er noget, man skal gøre sig fortjent til. Men alligevel tør jeg godt indrømme, at der dybt i den bog også ligger et skrig om respekt. Give me respect for my life, for fuck's sake. Og det udtrykker så præcist, hvad Alexandre Dumas sagde, da han i sin tid blev kritiseret voldsomt af de intellektuelle, da han skrev Musketeerne og Monte Cristo, som løbende følger tonger day by day under vanvittigt hårdt pres. Og det svar, det er så meget mit blod, mit hjerte. Derfor. Hvorfor citerer du så i dit pjaf også? Det er kun for at gøre dig paf. Quand tu me prends dans tes bras et parle-moi tout bas, je vois la vie en rose. Samlingen, at nu har vi jo haft Morten Sabro her og Jørgen Leth, og ikke mindst dig, Kurt Thybo, men jeg kunne ikke undgå at bemærke, da vi stod over på bogmessen, at blandt tilhørende var fodboldspilleren Lars Elstrup. Ex-fodboldspilleren. jeg synes lige, vi skal byde velkommen til Lars Elstrup, som... som godt lige vil sige lidt om, hvad Kurt Thybo har betydet for ham. Fordi der er du vel redaktør dengang, ja. Lars scorer til 2-1 over Frankrig. Right. Ja. Jamen Kurt har betydet det for mig, at han var en kendt person på tv. Og jeg tænkte, hvad var han for en tosse? Hvordan er det, han udtrykker sig. Og han er da dum at høre på. Sådan kan man mange gange have nogle indtryk af nogle mennesker. Nogle førstegangs indtryk. Og ved at være over på bogmessen, som lukker kl. 5, og ved at komme her og se Kurt og høre på Kurt, så kan man jo se, eller jeg kan se, at han indeholder mange flere ting. Og det er et menneske, der oplever og erfarer og lever livet, som har masser af kærlighed til sig selv og sin familie og alle de mennesker, som han er sammen med. Så er det et menneske, jeg møder for første gang. Det er altid spændende at møde nye mennesker, og jeg er glad for at møde dig. Lars, man, you've been through hell. Jeg har læst, du har rejst dig. Meget smukt. Meget menneskeligt værdigt. Glad for at møde dig. Men altså, skal vi ikke bare slappe lidt af nu? Skal vi ikke bare slappe af? Fordi nu har vi jo optaget, og altså, er der nogen, der har flere spørgsmål? Lige før, jeg tror også, der er gået en lampe, er der? Kan man stadig se, hvad der foregår? And now I think of my life as vintage wine from fine old cakes. From the brim to the dregs. It poured sweet and clear. It was a very good year. Kurt, det var bogmessen. Mhm. Og der var en ting, vi glemte. Vi fik ikke kåret bogmessens dronning. Shit. Men jeg tænkte på, at det er jo Gitte, der har værtshuset her.
som har gjort det muligt, at vi kunne være. Right, she's the queen of the night, man. Gitte, du er... du er bogmessens dronning. Tak fordi vi måtte være her. Og tak fordi vi ville komme her. Yeah. You're queen for the night. Tusind tak. Det er rart at have jer. Okay. Jeg håber, du vil komme og besøge os en anden gang. Me, ved du hvad? This is gonna be my favorite place. Okay. Slut. Tager vi dem bare over os? Ja. Tak for ja, så vidt Bogmessen 2007. Hvis man har lyst til at læse videre, så kan jeg anbefale Morten Sabroes Du som er i himlen, Jørgen Letts andet bind af hans erindringer Guldet på havets bund, og så altså Kurt Thybos selvbiografi Kurt Storyteller. Og hvis man vil vide mere om Lars Elstrup og hans fantastiske mål til 2-1 over Frankrig i EM-slutrunden 1992, så er den her bog et godt sted at starte. I morgen der skal vi videre på en bog, der ikke er færdig endnu. Vi skal lave et nyt kapitel i samtalebogen med filminstruktøren Nicolas Winding Refn. Hvis man ikke har fulgt med i den serie, så kan man læse op på føljetongen inde på vores hjemmeside dr.dk/11. Det er mere, hvis man ikke ved, hvad man skal bruge natten til. I morgen skal der laves et kapitel, og det handler om partnerskaber, filmselskaber og økonomi. Og det er en alvorlig snak. Tak for nu.